Det bliver næsten den samme video som sidste år, jo. Det her er min første iPhone. Det her, det er min nuværende iPhone. Jeg har stadigvæk en iPhone 7 Plus 2016. Den er ved at være lidt gammel. Sidste år, der lavede jeg en video, hvor jeg fortalte, at jeg ikke skulle have den nye iPhone 10. Og nu sidder jeg her igen og fortæller, at jeg ikke skal have den nye iPhone XS eller XS Max. Eller XR, for den sags skyld. Og det er sgu ikke fordi, altså den her, den er 2016, og jeg har faktisk lyst til en ny upgrade. Den føles gammel. Det kan godt være, at den kun er 2 år gammel. Men den føles sgu ret gammel. Der er ikke trådløs opladning, der er stadigvæk touch, de er meget fedt, men der er bezels så tykke, og den føles bare gammel på en eller anden måde. Men jeg skal ikke have den nye iPhone alligevel. Da jeg vel præsenterede dem i sidste uge, der var jeg meget op at køre rundt. Jeg synes, det var mega fedt. Nok også fordi jeg allerede inde i mit hoved havde sat mig for, at jeg skulle have den. Så var det jo. Men som tiden er gået nu, så er det gået op for mig, at der er ikke sket så meget fra iPhone 10 og til 10S. Jeg vidste med det samme, jeg skulle ikke have den der 10R, for jeg havde ikke lyst til aluminium og op. Det der, jeg ville have, hvis jeg skulle have, så skulle det være den rigtige. Ikke? Og jeg vil ikke have 10S Max, fordi jeg har 7 Plus, og det er nogenlunde samme størrelse at holde på. Samme formfaktor, og jeg har for små hænder til den. Jeg synes, at den blev lidt for stor alligevel. Så det skulle være en almindelig 10S. Men der er bare ikke så meget. Og så kunne man i bund og grund sige, det gør jo ikke så meget, fordi nu fik jeg den ikke sidste år, så er der stadigvæk alt det, som der kom på den, plus lidt mere på den her. Jeg har bildet mig selv ind, at den iPhone, der kommer i 2019, den bliver mega fed. Så den her gang springer jeg også over med den forventning, at jeg skal have den iPhone, der kommer til næste år. Man kan så også sige, at det der med at skifte sin iPhone ud hvert år, eller hvert andet år, det er dejligt nok, men i bund og grund, iOS 12, som lige er kommet, supporter på iPhone 5S, en iPhone, der udkom for 5 år siden. Så hvis man kigger på det, så burde den iPhone jo sådan set kunne holde 4-5 år, før man behøver at skifte den ud. Det er kun fordi, at jeg er kæmpe Apple-faner, jeg vil gerne have det nyeste og alt det der. Men den her gang, nej. Den iPhone, jeg har, 7 Plus'eren, den fungerer sådan set udmærket. Jeg vil bare gerne have Face ID, jeg vil bare gerne have den her Super Retina HD Display. I stedet for bare Retina HD. Jeg vil gerne have bedre kamera. Jeg vil faktisk også gerne have Mimoji og Animoji og det der. Men jeg tager den her gang. Jeg skal ikke have den nye iPhone XS. Jeg skal heller ikke have iPhone XR eller XS Max. Jeg skal bare ikke have nogen nye iPhone i år. Men til næste år. Hvis jeg sidder sådan her igen til næste år og siger, at jeg heller ikke skal have den iPhone, der kommer til næste år, så siger lige til mig, nu skal du lige tage det sammen. Til næste år, så skal jeg have den. Så har jeg også haft en iPhone 7 Plus 3 år. Og det er sådan set pænt længde at have en iPhone. Hvis man sådan tænker, hvor lang tid kan sådan holde en iPhone 3-4 år, før man sådan måske kan begynde at føle, at den kan være langsom. Og så kan man have den et år til, hvor den kan føles lidt irriterende og sådan noget. Hvorimod en Android-telefon, en Samsung eller sådan, den kan holde et år, så begynder den allerede at føles langsom jo nærmest. For det er jo det fede af ved iPhone. Det kan godt være, at den begynder at føles lidt langsommere, men det sker stille og roligt i løbet af årene. Hvorimod, at det føles bare som på Android-telefoner. Når du får den med det samme, helt ny, så føles den så fed. Den føles meget hurtigere end iPhone, meget bedre end iPhone. Men allerede efter et halvt år, så føles den sgu langsom. Det bliver mere end random Android nu, kan jeg mærke det. Så jeg beklager til alle, der har håbet på, at jeg skulle have den nye iPhone og se video med det og sådan noget. Det kommer desværre ikke. Dermed er ikke sagt, at det er en dårlig telefon, for det er det bestemt ikke. iPhone XS er den bedste telefon, Apple har lavet. Det ville være mærkeligt også at sige andet, kan man sige. Så jeg kører stadigvæk lidt med min iPhone 7 Plus. Er dermed ikke sagt, hvis nu jeg vandt en iPhone XS eller XS Max eller sådan noget i en konkurrence, så vil det ikke sådan, at jeg vil sige, nej, den vil jeg ikke have alligevel. Fordi så er der også mærkeligt at deltage i en konkurrence, men hvis jeg får den for ærende, så siger jeg da ikke nej. Men jeg skal ikke ud og købe den. Der venter jeg simpelthen til næste år. Igen. Så jeg skal have en ny iPhone. Skal I have en ny iPhone, skriv gerne i kommentarerne. Jeg kan sgu mange gange lige høre på det. Og så ses vi i en anden video. Tænk anderledes.